eller et par stykker mere. Han går derhen. Der kommer et tryk. Jeg kalder på ham. Går baglæns, uden at hive i ham. Sådan. Så der skal altså være noget. Hvad er det? Han vil jo gerne have den der, fordi den faldt ned på gulvet, og den godbid. Dem skal han altså ikke have. Så nu går jeg hen til dem igen. Lad ham komme i trykket. Der. Sådan der. Så han egentlig får godbiden på den måde i stedet for. Så det vil sige, nu samler jeg dem lige op igen. Godbiderne. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Det kan du også gøre. Han siger, ej, dem har du der. Det er rigtig godt, far. Dem vil jeg gerne have, ikke? Så går vi rundt igen. Nå, dreng. Gør det lidt sværere, ikke? Sådan. Der. Kan I se, han er allerede begyndt at vende om.